Når man åbner programmet Explain Everything, så ser man den her meget primitive startside, hvor man kan starte et nyt projekt herover. Man kan eksportere projekter, der er færdige, og så kan man åbne for indstillinger herover. Det første man gør, når man kommer ind, det er at trykke på indstillinger og gøre det muligt at eksportere sit projekt, når man er færdig, eller hvis man ikke når at blive færdig, altså gør det muligt at eksportere det, man laver fra iPad'en til sin konto, Dropbox-konto på nettet. Man trykker simpelthen på den her og tillader, kan man sige, Dropboxen adgang. Man tager sin Dropbox, den mail, som man har en Dropbox-konto tilknyttet, og så logger man ind. Når man har gjort det, så åbner den automatisk Dropbox-applikationen, og så spørger Dropbox-applikationen, om den må give Explain Everything adgang til at lægge, kan man sige, projekter over Dropboxen, og det siger man så okay til. Det næste man gør, det er, at man giver adgang, kan man sige, fra sin YouTube-konto. Det er det, jeg vil, kan man sige, anbefale, at man gør, fordi så er man ud over, kan man sige, pladsproblemer. Man lader ligesom YouTube tage sig af det. Man logger ind med den samme mail, eller den mail, man nu bruger til at uploade videoer til YouTube, og signer ind. Man kan se hernede, så er de så begge to tændte, og det betyder, at man har mulighed for, når man er inde i selve programmet, og uploade sine videoer, sine undervisningssekvenser, enten til Dropboxen, man har også mulighed for at uploade den direkte til YouTube. Problemet med YouTube er, det tager lang tid, men til gengæld så ligger den der, og man kan selvfølgelig slette den fra sin konto bagefter. Ulempen med Dropbox, det er, at filerne fylder relativt meget, men til gengæld kan man sige, så kan man selv bestemme, hvor man lægger dem henad. Fordelen er, at hvis man har et projekt, man ikke bliver færdig med, en undervisningssekvens, man ikke bliver færdig med, så kan man uploade den, og så i næste time eller næste modul kan man hente den ned og arbejde videre med den, inden man ligesom publicerer den på nettet. Når man er færdig med det, så klikker man igen på Preferences her i toppen, og så forsvinder den her menu, der var nede her. Så kan man gå herover i hjørnet, så kan man så klikke på et nyt projekt, og så kan man se, at man har forskellige valgmuligheder. Der kan man enten importere kan man sige, et projekt fra Dropboxen, men der er også andre valgmuligheder, eller man kan starte et nyt og blankt projekt, og den klikker man på. Og så kommer man ind på startsiden. Og hvad man gør herfra, det er en anden video.